Hvad står alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen tilbage til endnu flere Squad Building Challenges her på kanalen. Det er alt, der har været her for tiden, og jeg ved godt, at det måske kan blive sådan lidt for meget i mængden. Det er selvfølgelig ked af, men det er sådan, altså, I udgiver sygt mange Squad Building Challenges her for tiden. Det er bare sådan, jeg vil også gerne følge med. Det er derfor, det er sådan, det er ligesom udkommer så ofte. Jeg ved godt, jeg også har Kongen af Premier League, og trust me, jeg har ikke allerede glemt alt om serien. Den kommer meget, meget, meget snart igen. Nu er det bare lige sådan, som sagt, der er de her Squad Building Challenges, og dem vil jeg meget gerne lave, mens de er aktuelle. Så jeg håber, I forstår, hvad jeg mener, for vi har den her nøglekampe, som er nok den en af de værste nøglekampe, der har været indtil videre. Det er virkelig kedelige kampe, virkelig kedelige packs, man får. Den eneste spændende kamp, det er København vs. Brøndby, og det er egentlig også kun fordi vi som danskere ved, hvem de to hold er. Altså, ellers så, der er jo heller ingen andre, der kunne give en fuck. Vi kan se, at vi får en premium guldpakke for den her, vi får en premium sølvspillerpakke for den. Det, og det sjove er, at det er nok den bedste pakke, man alle sammen, det er premium sølvspillerpakken der. Alle spillerpakke og en premium guldpakke. Virkelig, virkelig, virkelig skuffende præmier. Og så en premium guld spillerpakke også for klarten her. Det er ikke særlig godt, men okay, vi skal jo lave dem. Så skal vi ikke bare komme direkte i gang. Vi starter med Middlesbrough vs. Oxford United her. Og den her tror jeg godt, jeg kan have lidt problemer med. Fordi som vi kan se her, vi skal have to spillere, der fra Middlesbrough og Oxford. Og jeg har sådan været inde og tjekke, og jeg har to spillere fra Middlesbrough selvfølgeligvis. Så det kunne man jo allerede der sige, om det er da fint. Problemet er så bare lige, at der skal være maks to nationaliteter. Så jeg tror sådan set, at vi skal bygge resten af holdet ud fra, hvilke to nationaliteter de her spillere er. Der skal heldigvis ikke være meget rating og meget i holderen, så jeg tror faktisk godt, det kan gå op. Det er sådan, det er det sjoveste ved det hele. Lad os prøve at tjekke. Lad os prøve nu at tage Holland over i den ene side. Vi har Huntelaar her, så er rating, hvis det allerede godt og grundigt sat på plads også. Højre midt har vi Promise, også endnu en højt rated spiller. Altså det er jo, ja. Vi skal godt sætte lidt lavere i spillet, når ham her, Van Broeken, kan vi sagtens bruge. Højre bak, altså der har vi, jamen så kan vi godt tage Janmat, altså hvis det er. Så har vi i hvert fald de spillere inden. Lad os tage en målmand for Holland, fordi så tror jeg faktisk, det går op, hvis vi gør det sådan her i hvert fald. Jeg tror, det er fint. Vi finder lige ud af det i hvert fald. Ellers så herover skal vi så selvfølgelig bare have spillere fra Colombia, så dem tager vi også lige. Jeg ved ikke, om vi har til. Okay, vi har rimelig mange spillere fra Colombia. Det har vi. Okay. Så det burde faktisk heller ikke være noget problem. Lad os bare tage ham her den. Langsomme Ray der. Lad os tage så Parter herude. CM, der har vi ham her. Det er den eneste CM, vi har, så det passer jo perfekt. Venstre bak. Morillo, jeg ved ikke, om det her det går op. Det gør det. Okay, så vi kan da tage en ringer mod, men jeg vil helst ikke bruge ham her i hvert fald, fordi ham skal jeg bruge til den hollandske squad building challenge, så lad os egentlig bare, der har vi ikke en eller anden målmand fra, ja, Colombia, sådan der, det går op, det var faktisk, okay, det var faktisk virkelig nemt, jeg troede det kunne blive et problem, det der med, at vi kun havde de der to nationer, men det var overraskende nemt, så intet problem der i hvert fald. Videre til den næste, København vs. Brøndby, endnu en, jeg tror vi bare kan storme igennem med det samme, det skal bare være én spiller fra enten København eller Brøndby, 6 fra Superligaen og minimum 4 fra Danmark, og det var sådan at se. Altså, lad os bare vise jer det. Vi går over på Alka Superliga her, prøv at se. Altså, jeg har jo to fulde sider her med, Superliga-spillere. Og der skal ikke engang være nogen rating på, så vi kan jo bare, vi kan jo sådan set bare fyre ind med det samme her. Her har vi allerede, lad os egentlig tage ham her i stedet for. Højre bak, jamen ham her, altså. Centerbak, så kan vi tage Okora her i hvert fald, lad os gøre det sådan. Og så har vi allerede de danske spillere, vi skal bruge. Bortset fra, vi mangler så en. Okay så, vi har ikke nogen venstreback, det er sådan set ligegyldigt, det tror jeg ikke er noget problem. Vi har ham her, Kalmar, offensiv midt, så har vi alle de danske spillere, vi skal bruge videre til angriber. Der har vi lige præcis to, lad os fyre dem ind. Højre midt, jeg ved ikke om vi har nogen der, det har vi i hvert fald. Vi har med Fisker, vi har Greve, Brun og alt muligt. Altså, vi bader jo på i Superliga-spillet her. Vi sætter Isuna ind her, og så ned på den sidste plads, det kan sådan bogstaveligt talt være hvilken som helst spiller vi har, så lad os bare finde en random Saudi-Arabisk spiller for eksempel, en spiller fra en anden liga aldrig kommer til at skulle bruge til noget. Lad os tage ham her, sæt ham ind i truppen her, og det går op. Premium sølvspillerpakke, A-hus, 2 ud af 4, står mig igennem her. Næste, Hellas Verona versus Ferrara, endnu en, jeg tror vi kan lave næsten mere eller mindre med det samme. Lad os tage Calcio B, og så kigger vi på først og fremmest Ferrara. Der har vi rigeligt med spillere. Hellas Verona, også rigeligt med spillere. Skal der være nogen rating på? Der skal ikke engang være nogen rating på. Bare minimum 3 nationaliteter. 5 minimum spillere fra Calcio B og 85 i Holland. Så lad os gøre det sådan her så.
ligesom vi gjorde med Superligaen, egentlig bare få fyret en masse spillere ind, sørge for, at der er for lidt forskellige lande også. Jeg tror faktisk, så kan vi tage ham her, hvad hedder han, der koster på mål. Højre bak har vi ham her. Centerbacks, wow, der er rimelig mange at vælge imellem. Lad os tage ham her. Boom, ind der. Venstre bak tager vi ham her. Så det er allerede, det er sådan set allerede det klaret. Og på resten af pladserne kan vi fyre ind fra hvilken som helst liga igen nu. Så skal vi ikke bare gøre det samme, som vi gjorde før, og tage den, hvad hedder det så? Hvad var det, jeg prøvede på at sige? Den saudiarabiske liga. Der skal vi så bruge en hel masse offensivs, eller hvad hedder det, generelt midtbanespillere. Jeg tror, at dem har jeg faktisk åbenbart ikke så mange af i klubben. Okay. Nej, men jeg tror faktisk, det går op alligevel, selvom vi gør sådan her. Gør det ikke det? Det ved jeg ikke engang, det gør. Det finder vi jo af, det gør i hvert fald nu. Sætter ham derinde der. Ham derinde der. Ham herinde her. Det kommer så ikke til at gå op. Nej, lige meget. Så gør vi bare sådan her igen. Går lige. Vi vender sgu lige tilbage en gang her. Kom on, skal vi. Hvorfor kan jeg ikke bare lave den nemt? Altså, hvorfor skal vi til at finde sådan random løsninger til noget så enkelt her? Ham herinde, går det op, hvis vi sætter en spiller ind. Okay, ved I hvad? Fuck it. Så gør vi det sådan her. Tager vi en offensiv midtbanespiller fra Calcio B. Har ham her. Går næsten op i hvert fald. Vi skal sådan set bare have en til offensiv midtbanespiller fra Calcio B. Sådan der. Det var, wow. Det var så ligegyldigt besvær, det der. Det var det mest ligegyldige besvær, jeg nogensinde har givet mig selv. Men okay, vi har den sidste her. Red Bulls vs. Whitecaps. Og det, den her tror jeg faktisk, så faktisk er den eneste, jeg skal ud og købe spillere fra. Fordi så vidt jeg ved, har jeg ikke nogen spillere fra New York Red Bulls. Lad os i hvert fald lige kigge en gang her. Vi har New York Red Bulls. Nope, ingen derfra. Whitecaps FC, der har vi. Okay, der har vi faktisk et par stykker. Vi har Morales her. Der skal ikke engang være nogen, der skal være nogen rating på igen. Bare minimum 6 forskellige nationaliteter. Så lad os gå ud lige hurtigt og hente en Red Bull spiller med det samme. Og der burde være, altså jeg tror vi kan finde en til 1k. Måske ikke lige så. 1500. 2k. Heller ikke helt. 2500. 3k må der være. 3k. Okay, come on. 4k. 4k er der så heldigvis nogen. Okay. Fint. Kunne være fint, hvis han var fra en lidt andet land. For eksempel Irland. Den tager vi i hvert fald 4k. Så det er heldigvis nok det eneste, jeg kommer til at skulle bruge i hvert fald på den her squad building challenge. 4k. Og det kan jeg sådan set godt leve med. Men ellers, der er sikkert, altså fordi det er sådan nogle lidt mindre lande eller ligaer, så er det også klart, at man skal bruge nogle lidt lavere rated spillere. Og det kan man nogle gange godt have problemer med, hvis man ikke har særlig mange af dem i klubben. Så for mig er det i hvert fald forholdsvis billigt at lave. Men jeg vil nok råde jer derude, hvis I ikke har råd til sådan rigtigt at kunne lave den her, ikke har mange spillere i klubben i forvejen og sådan noget der, så lad være med at lave den her, fordi det er fuldstændig spild af coins, hvis I ikke i hvert fald som sagt har en del til overs eller ikke har særlig mange spillere i klubben eller whatever. Men i hvert fald ja, vi skal jo engang vi skal jo egentlig bare sørge for resten af spillerne er fuld kemi. Det behøver ikke engang være fra den amerikanske liga, det har jeg da også fint med, det ikke skal være nemlig. Så lad os tage en anden spiller, eller en anden liga, som Bundesligaen for eksempel. Lad os bare fyre på der. Hvad har vi af spillere? Bum, bum, bum. Det er forsvaret i hvert fald. Defensiv midtbanen har vi ham med Stamboli. Jeg ved ikke, om vi har nogle andre midtbanespillere generelt. Ja, det har vi så i hvert fald i den grad. Hvis vi så sætter Hunt op, ikke derop, men sætter ham op på. Nå, det kan vi ikke engang. Okay, så glem det. Kan vi ikke bare sætte Hunt herned? Altså, come on, giver det ikke fuld kemi alligevel. Venstre midt fra Bundesliga har vi godt nok ikke nogen. Højre midt, der har vi i hvert fald. Vi har ham her, Bartels her. Vi mangler to angribere, og så er vi der sådan set. Så hvem har vi? Uff og Kiesling, ja. Giver det ikke allerede fuld kemi i sig selv? Det gør det i hvert fald næsten. Åh, shit, jeg har sgu da lige glemt, der skal være 6 forskellige nationaliteter. Hold da kæft. 1, 2, 3, 4 har vi. Okay. Ja, det kan vi så klare rimelig nemt. Vil jeg så skulle mene i hvert fald. Det var 5. Og så herude har vi den
Den 6. Har vi ikke en eller anden random midtbanespiller? Ham her, går det ikke op? Please sig det går op. Jeg magter, ja tak, det går op. Magter ikke til at skulle ud og finde endnu en unødvendig, besværlig løsning på det hele. Men okay, vi klarer den. Det var virkelig, virkelig, virkelig nemt. Så ja, vi har 5 pakker, der skal åbne her. Lad os bare tage hul på dem med det samme. Vi har den første her. Damn, den skippede faktisk lige kort. Jeg troede ærligt, det ville blive en walkout. Det troede jeg virkelig lige, men okay. Desværre ikke. Reyes får vi. Andre spillere. Det vi får faktisk en fra Nice sølvspiller, men jeg tror, at Nice har så mange guldspillere. Det er, han kan ikke gå for, han kan umuligt gå for noget. Hvor får en MK Don-spiller faktisk? Okay, jeg tror faktisk, han... Han er så extinct. Okay. Nå, jamen. Wow. Så det er nok den bedste pakke af dem alle sammen. Vi får en spiller, der går for 15k. Det vil jeg sige, allerede der er rimelig godkendt faktisk. Næste pakke er premium guldpakke 7,5. K-pakke med Harry Kane på forsiden. Får 2 sjældne spillere faktisk. Ikke noget stort flere. Ligner Theo Walcott, vi får der. Er det ikke også det? Det er det i hvert fald. Vi får også Wes Morgan. Ikke ligefrem de bedste spillere pack, men okay. Vi kigger resten videre til næste pakke her. Premium guldpakke, endnu en 7,5 pakke. Kane på forsiden endnu en gang. Får faktisk igen 2 rare guldspillere. Okay, får Neto den her gang fra Juventus. Igen, ikke rigtig noget, ligefrem noget godt kort at pakke sammen med Sayedo, eller hvad han lige udtaler det. Ikke ligefrem bedste spillere, men okay, det var også sådan set de 2 værste pakker, der var. Vi har så den her premium guldspillerpakke og en premium sølvspillerpakke. Jeg tror, vi tager premium sølvspillerpakken først, og vi kan som sagt være heldige at pakke en eller anden Toulouse-spiller eller sådan noget for eksempel. Lad os i hvert fald se, hvad vi får her. Vi får en spiller faktisk fra den mexicanske liga, som der også er squad building challenge med, som måske er der noget der. Vi får også ham her fra Braga. Jeg tror ikke, han går for noget, fordi Braga har sådan rigeligt med guldspillere, så ja, han går heller ikke for noget. Andre spillere... Nej, desværre ikke. Okay, det var faktisk meget skuffende. Jeg plejer ellers nogle gange godt at kunne få noget godt i dem her. Lad os tjekke ham her. Jalla, der er stadig håb endnu. Nej, okay. Han går for næsten 1k. Dammit. Bloom. Faktisk noget, jeg ikke lige har lægget mærke til. Spiller fra MLS. Nej, 400 coins var der en til, der ikke var blevet købt. Så ja, kviksælder resten. Og så har vi altså sidste pakke her. Premium guldspillerpakke. Jamen. Mener det er en 25k-pakke, jeg kan huske det, eller det er en 15k-pakke. Det kan også være ligegyldigt. Åbner pakken i hvert fald. Lad os se, hvad vi får her. Come on, yay. Damn, ikke lige frem noget stort flere. Ah, det var så Eliseo, vi fik. Damn, det var meget skuffende, faktisk. Andre, får vi en anden god spiller? Vi får faktisk en sølvspiller fra den portugisiske liga. Men igen, han ja, går desværre ikke for noget. Sådan er det i hvert fald, men okay. Så jeg vil i hvert fald sige, at vi har jo sådan set tjent squad building challengen hjem. Teknisk set. Fordi jeg pækkede ham her. O'Keefe her. Så okay, altså det i sig selv er jo faktisk fint nok. Vi kan sælge ham her, O'Keefe her, til fuld profit. Fordi at han er extinct. Så ja. I'll take it. 15k. In the bank. Det var dejligt nemt. Anyways, udover det, så er der så ikke andet at sige end tusind mange tak, fordi er de sådan sammen. Ikke ligefrem det fedeste sæt nøglekampe, og ikke ligefrem de fedeste packs heller, men okay, sådan er det. Som sagt, vi fik faktisk profit, så woohoo! Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den. Hvis I er ny på kanalen, så kan I selvfølgelig også gå ned og klikke på subscribe-knappen. Og endnu en gang tusind mange tak, fordi er de sådan sammen. Og vi ses!